celebration to last through the years. So bring your good times and your laughter too. We gonna celebrate this party with you. Come on now. Celebration. Let's all celebrate and have a good time. Celebration. We gonna celebrate and have a good time. It's time to come together. It's up to you. What's your pleasure? Everyone around the world. Come on, celebrate good times. Come on. Whoa, whoa. Celebrate good times. Come on. 1, 2, 3, 4. Play that funky music, right, boy. Play that funky music, right. Oh, oh. Play that funky music, right, boy. So wake up the moon and play that funky music to goodbye. It's time to come together. It's up to you. What's your pleasure? Everyone around the world. Come on, yeah, yeah, yeah. Come on, celebrate good times. Come on, celebrate good times. Come on, yeah, yeah. Say hey, celebrate good times. Come on, it's a celebration. Say hey, say ho, say hey. It's a celebration. Sådan, Basim! Altså, lad du mærke til, at dommerne ligesom sådan sad og rockede med. Ja, det er meget fedt. Det var en meget god start. Godt klaret, Thomas. Lachmann, hvad siger du til Jamen, det er jo ikke- aftens det er jo første ikke unge mand på scenen? Det er jo ikke nogen hemmelighed, at jeg elsker dig, Basim. Altså, jeg mere og mere for hver gang. Må jeg lige høre, elsker du også Lachmann? Ja, selvfølgelig. Alt sammen. Det, Okay, den var nem. du kommer ind ad døren, hånden ned på tisseren, det er det fede ved at være 15 år. Man kan slet ikke lade den være. Det er simpelthen så skønt, det der. Og ved du hvad, sidste halv din sang synger du rigtig, rigtig, rigtig godt. Og alle skal vide, at gå med dig ind i et studie og lave en plade, det er et overflødighedshorn af vidunderlige detaljer i din stemme. Du er en pragtfuld popstjerne. Du er en pragtfuld popstjerne. Lina, ja, det må man sige, du er. Du er en pragtfuld popstjerne. Altså, det er mærkeligt med dig, fordi det er virkelig meget enten eller. Enten så er du fuldstændig genial og niveauer over de fleste andre, men når du er skidtmas, så er du Søren Jensen også skidtmas. Du havde noget bøvl med dit in-ear-system på et tidspunkt, og det gjorde faktisk, at du tabte fokus og glemte strofer, og man kunne se panikken i dine øjne, når du kiggede ned på Remy. Åh nej. Altså, det skal du selvfølgelig lære, at hvis du bare smiler imens, så er der ingen, der hører det. Okay. Undtagen måske lige den sure dame i midten, ikke? Tak. Men skøn er du. Hvad siger du, Remy? Jamen altså... Jeg er jo lige nervøs for dig hver gang, min dreng. Altså, og det der er fantastisk, det er bare, at du... Altså, jeg ryster over, hvor godt du klarer det. Altså, det overskud, du har, og den personlighed, der trænger simpelthen så meget igennem og outshiner stort set alle, der er her. Du satser, du kæmper for det, du har lavet dine lektier, og altså, du er et klasseeksempel, og du skal være med i den her konkurrence hele vejen. Remy siger, du